Han har ikke været så heldig med vejret. Så hvis I har paraply med, så må jeg også gerne blive her. Og der er en køleskab, det er at gøre lidt så tydeligt. Men nu har jeg sagt det, og der er 5 grader hernede. Så man kan blive og øve sig her, og der er også nogen, der har hørt spille med noget, der nogen har spillet kort eller noget. Indtil vi skal til middagen her kl. 18. Og så er det. Er mig nu? Ja. Ja, det er ikke sådan, at man er 2 på, så skal man sådan skifte. Ja, det næste, vi vil sige af praktiske informationer, det er, at vi har jo, når vi mødes kl. 18 til festen, så skal vi være i lokale lidt længere nede. Og der har vi Annette, som er toastmaster, som lovet at være hjælpelig med. Det er bare, hvis der er nogen, der har noget på hjerte, eller der er nogen, der har købt en sang eller et eller andet, så sig det lige til Annette. Hun skal vide det, så hun kan planlægge forløbet. Det er hun styrer med hård hånd og kærlig hånd. Vi går ind på den anerkendende tilgang, ikke også? Ja, men så er det også det, at vi er jo 51 mennesker samlet. 52. Det var lige ved 50. Vi er 52. Og vi er jo rigtig glade for, at I er kommet alle sammen. Og nogle af jer kender hinanden, og nogle af jer kender ikke hinanden. Og så tænker vi sådan lidt, men vi er nået frem til, at vi lige sådan laver en præsentation, en geografisk præsentation. Fordi vi er jo heldige med, at der er folk fra hele Danmark, alle egne af Danmark, folk fra Bornholm, præsenterer sig, hvis I ved det. Nå, ja. Men så har vi også internationale gæster. Vi har en gæst fra USA, vi har Tyskland, og vi har Schweiz. Og derfor så bliver det sådan set lidt melodikampri over det. I den forstand, at vi ved godt, at vi ser melodikampri, så har de det jo sådan på forskellige sprog. Så det gør vi også lidt her. And therefore, I want to welcome especially Timmy from the United States, Virginia, yes, and Jacoba is German, lives in Switzerland, Simon, yes, yes, and Ejner was... Ja, du må ikke tage danskheden af mig, den er jeg stolt af. Ja, men du bor i Tyskland. Ja. I udlindighed. Ja. Men det var sådan lige en kort præsentation af de udvalgte gæster. Så tænkte vi sådan, at vi lige kunne lave en præsentation af jer andre, sådan lidt geografisk. Og hvad var det nu, vi aftalte, Henrik? Jo, vi tog efter landsdelen. Vi startede med Sjælland. Vi startede med Copenhagen og Zealand. Og der har vi jo vores egen kære børn. Kasper. Og så Kasper og Katrine, og Sofie, som er kæreste med Kasper. Ja. Så har vi min veninde Ville fra Hedehusene, også Djævleøen, som vi ser. Så har vi fætter Jonas, som jo bor i Roskilde, kommer fra Odense, men bor i Roskilde. Roskilde. Så har vi også et par af mine gamle venner, Ulla og Jørgen, men de er ikke kommet endnu. De kan først nå frem til kl. 18. De havde nogle andre planer i dag. De bor i København også, og de kommer senere. Så er det Fyn. Ja. Det var din afdeling. Ja. Det er først og fremmest årsagen til det hele, at vi er forældre. Ja. Men det er min far, der sidder i en blå trøje derovre. Og min mor der. Det ligger op der. Og så er der Dorte,
Thomas, det er min søster, og hendes udfordring, det er Thomas. Og så er der deres datter Nina, som er kæreste med Jimmy. Og så er der Flemming og Dorte, min gamle ven fra byen, og hans kone, Dorte. Og så er det din familie. Er min familie nu? Ja. Jamen, ej, vi er ikke nået til Nordjylland endnu. Vi starter i Sønderjylland, i Agerskov, hvor min fætter Jens Karl og John, hans partner, lever og bor. Så er det Esbjerg, hvor Dorin kommer fra, min gamle veninde. Min gamle veninde. Ja, det kan jeg godt sige nu. Og så er der Aarhus, hvor Annette, som vi lige har hils på, han har sagt på lidt siden, Henrik søster, og Troels og Lærke. Annette børn, ja. Og så drager vi en tur til Mors, hvor min kusine, Mange, og hendes mand Kurt kommer fra. Så nåede de op, Kurt. Ja. De gode gener. Jamen, alle andre er langt ned. Det er svært at komme. Nå. Ja, og så er vi nået til Vendsyssel, tror jeg. Ja, og der kan du jo starte med... Hjallerup Jagtforening, som jeg er formand for. Og der har vi så vores kasserer, det er Kai og hans kone Bodil, som også er en stor aktiv forening. Og så er der bestyrelse, så er Ib og Lotte. Ja, og så er der Jan og Lotte. Og Mås og Lise. De sidder jo fint imellem 16-ænderne. Og så har vi nogen, også noget af det Katrup. Det er, når man sidder i ryggen til, det er Jan. Og Annette. Ja, det er, hvad er det? Jytte og Gullens 80. Det er godt, det er godt frem, hvorfor de egentlig var her. Og Annette. Det er deres svigersøn. Annette er også et andet sted. Ja, han sidder oppe i hjørnet her. Og så er der Jonas, og Markus, og Nikolaj, som der er i hvert fald nogen fra jagtforeningen, der kender. Så, og så Jytte og Gunnar. Ja, det er Godskov, og det er deres søster, hendes mand. Og så er vi lidt noget inden. Nej, mangler den. Nej. Hvad var det? Nej, mangler den helt Jens. Ja. Tina. Thomas. Og Niklas. Og Naja. Ja, og det er fra Godskov. Og så er der Jens og Tanja. Og Christian. De er også fra Godskov. Så var vi igennem det. Der er ingen, der ikke er blevet råbt op, vel? Ja. Men altså, det er i hvert fald sådan, at nu har I et indtryk af, hvem I er. Og som sagt, så jeg ser det klare lidt op nu. Så hvis der er nogen, der har lyst til at komme ud og nyde det gode vejr, så er det jo så, at det er meget velkommen til det. Og Henrik, han stiller gerne op som guide, hvis der er nogen, der vil gå. Så tror jeg gerne, jeg var en tur ud. Men ellers så er som sagt, hvis man har lyst til at blive herinde og hænge ud, fordi det er for vådt og for koldt udenfor, så er det her, vi er. Og ellers så er man selvfølgelig velkommen til at gå rundt og kigge og bestik i forhånden. Og der kommer nogle spil og nogle korter, og hvis der er nogen, der har lyst til at spille. Og ellers så er der fri bar nede i hjørnet. Det er selvfølgelig selvbetjening. Og I skal ikke krydse der nogle steder. Bare drik. Men du har heller ikke skrevet på værelse. Så var det det, Henrik? Hvor skal vi spise henne? Det er et meget vigtigt spørgsmål. Det skal vi i det lokale, der ligger en gang længere nede.
Og det skal vi kl. 18, eller rettere sagt, vi skal mødes kl. 18. Kl. 18, der bedes I være her. Hvis I er ude af ordens ord i forhold til 6 klokken. Ja. Og så får vi foredrings, eller velkomstdrings. Jeg ved ikke, om man skal kalde det velkomstdrings. Det kan vi godt kalde det. Ja. Så det får vi her. Og så går vi ind og spiser derinde kl. 7. Og når vi så mødes igen her, så kommer der nye informationer om aftenen og slagets gang her. Men nu er det ikke, jeg tror ikke, vi vil sige mere, nu vil vi det. Nej. Information. Hvad er overbevist? Hvor vil vi gift? Ny information. Regner du med mandefald? Er der nogen, der falder fra? Det er ikke væddemål. Det er ikke væddemål. Hvad dato var det her? Jeg har ikke prøvet at glemme det endnu. Men jeg ved ikke, at konsekvensen er at glemme det. Ja, er der flere spørgsmål? Kan I lige få navnet igen? Jo, altså, hvis der er nogen, der har glemt navnene, så kan jeg kun opfordre jer til at sådan... Og lidt rundt og smøre. Lidt rundt og spørge hinanden om, hvad var det nu, du hedder? Hvem var det? Det er i hvert fald meget velkommen til. Ja, så det var det. Og der er mere æblekager, og der er mere kaffe. Og han har lovet vores vært, at det kan i hvert fald ikke ligge tør for æblekager. Hej, hej.